den stemmer langt fra. Jeg synes, vi skal skifte de her strenge. Det er en tidsvej. Har vi ikke... Har jeg ikke... Vi skal have den der streng. Det vil sige... Jeg er ikke en skidskyld og sådan noget. Den er ikke så opskubret. Hey, den streng. Måske skal godt være. Det ser jeg sgu ikke ud til. De er pisseslige. De er helt sorte, de her strenge derinde. Ja, jeg får skiftet en altså. Men skal vi få lige... Nej, skulle have plastikstrenge. Det, hey, det der, det er måske... Det ser sgu bedst. Det her, det er nummer 2, tror jeg. Ja, hvad havde det? Hvordan fanden skal man bare få det op sådan her? Altså, jeg kan se her. Så jeg tror jeg sgu... Altså, jeg gør bare sådan her. Jeg ved sgu ikke, om det er rigtigt, men... Jeg har bare lige lyst til at lave en lille video lige nu. Den er slidt, mand. For helvede. Og så problemet med, at vi skal have den her. Og jeg skal have den her. Det pisser mig fuldstændig. Så skal jeg hente en saks. Har jeg ikke en saks? Amen. Der. Den kommer der. Åh, for satan. Fuck, det er lort. Jeg kan ikke... Hvad fanden er den nye strøm? Godt spil. Er den nice? Jo. Nej, de er lige har jeg sat den? Eller er det den? Ja, det er den. De ligner meget hinanden, den her. Og så fandt jeg, altså jeg har sat en streng på. Men så kommer den problemet med, at jeg kan den der vige. Den vige kan jeg ikke finde. To sekunder. Har jeg lige lidt problemer med at finde meget de ting. Den er væk derhen. Hvad fanden har jeg lagt den? Der. Det er den her. Jeg skifter bare lige en streng, så står den lige. Den her, der er nemlig ned i guitaren. Der er sådan en lille... Den sætter altså ned i hullet her. Den er måske lidt svært at se. Og så kommer jeg bare den her lille, den styr ned. Og så kan vi bare gå her. Og så finder jeg lige ud af, hvordan fanden vi så skal få den første.
Ja. Havde søsteren går selv. Altså min storebror han spiller også guitar. Han kan så sådan her. Jeg magter bare ikke løbe en spørgsmål. Så nu gør det her lort her. Hjælp mig. Ikke alene at spille guitar. Hjælp mig. Nå, YouTube det kan sgu også stoppe nu. Det kan jeg ikke finde ud af. Lort. Tschüss.